mange skurke. Christian. Iran og Sian. Christian. Woo! Please don't Christian. Det er fedt, er det ikke? Jo, det er rigtig det bliver, fedt. Altså, det bliver vildt godt. Bumpen, det her. Folk, de kommer til at elske det. Altså, de kommer til at gå helt over. Men altså, der står på min liste, at du skal jonglere med lakridspiber, er det rigtigt? Jamen, det skal jeg også. Ja. Prøv at se en gang her. Hvis man lige har tre her, ikke også, og jonglerer med dem, så ind i managen, ikke? Og lys på, spot, røg, hele baduljen, ikke? Og så sådan her, wup, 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 wup. Og så taber jeg dem, ikke? Og det bliver genialt, fordi så folk, de sådan lidt, kan han ikke? Du ved, spændingen, ikke også? Og jeg tænker på noget andet, ikke? Ligesom når jeg så synger sangen, ikke? Det kan man også gøre sådan lidt mere råt. Du ved, sådan lidt mere jazzet, ikke? Og så kan man lige faktisk lige ud fra en krav af alle krigspiberne og prøver ind i munden, ikke? Så får man faktisk foræret lidt af den her råthed, ikke? Af råskab og udskab og noget kaldt, ikke? Og man kan faktisk nærmest ikke få nok ind. Altså, man kan faktisk sige, jo mere man har i munden, ikke? Jo bedre synger man. Så prøver jeg sådan en gang, så kommer til lyden her. Lige skurke, og rammer sammen. Ja. Det bliver super fedt. Men jeg prøver en gang, hvis du bare har flere krigspiber. Ja, hvor mange? Det var så sindssygt mange. Og så tænker jeg et par paller eller sådan noget. Et par paller? Ja, 17 paller eller sådan okay. noget. Okay. Ja. Ja. Fordi jeg kommer nok til at spise en 30-40 piber i løbet af forestillingen. Okay. Ja, er det ja. Det fikser jeg. Hallo, jeg glæder mig. Vi ses. Det smager super godt. Altså. Det er godt. Hej. Vi ses til sommer i Cirkus Summarum.